Ja, jeg vil så tage lidt om trigonometrien. Altså, de store bogstaver, det er vinklerne, og de små bogstaver, det er, siderne. Og de er så over for hinanden, som man kan se her. Man kan også sige, at i det tilfælde, så er A den modstående katete, og B er den hosliggende katete, mens C er så hypotenusen. Og det er så, hvis der er noget ukendt her, hvis man får en opgave, der er noget ukendt, hvis man skal regne lille c ud, eller lille a, eller stor b, så bruger man lige netop sinus, cosinus, tangent. Ikke så meget kotangent, men man bruger i hvert fald de, og man skal lægge godt mærke til, at den her, den er retvinklet. Og det gælder altså kun retvinklede trekanter. De vilkårlige trekanter, det er en anden snak, det er sinusrelationerne. Vi går videre. Ja. Og så er det formlerne for cosinus, sinus og tangent. Så cosinus til vinklen, det er så den hosliggende katete divideret med hypotenusen, altså B her, divideret med C. Og så er sinus til vinklen modstående katete divideret med hypotenusen, altså A divideret med C. Og tangent til vinklen er modstående katete divideret med hosliggende katete, altså A divideret med B. Og man kan så sige, at sinus til A og cosinus til B, de er simpelthen bare det samme. Altså, det er det samme. Det er det samme. Men tangens, det er sådan lidt specielt, for der kan man også sige, at tangens til A for eksempel, det er sinus til A divideret med cosinus til A. Fordi tangens til A, det er jo bare A divideret med C, B divideret med C. Og der kan man så i matematikken ligesom gange de to ydre og gange de to indre, hvor man siger A gange C her, og så C gange B her. Så kan man lige så godt, når der er et lighedstegn imellem, så kan man lige så godt fjerne C, så det bare bliver, så der kun er A her og B her, og derfor siger man A divideret med B. Det er tangens. Og så kan man også så er der også noget, der hedder den ensvinklede trekanter, eller man kan også sige ligedannede trekanter, kan man også sige, eller ja, ligedannede. Men der er det i hvert fald, hvis hypotenusen her, den er længere end 1, så kan man, altså, man ved jo, at den her 1, men hvis den er længere end 1, så bliver det ligesom et problem, hvad man skal regne den ud. Og der kan man ligesom benytte en formel her med sinus, cosinus, altså det er rigtig størrelsesfaktoren, hvor man ligesom siger, den primære trekants modstående katete divideret med den ydre trekants modstående katete, og det samme med den indres hypotenuse divideret med den stores ydres hypotenuse osv. Og der kan man ligesom sige, at cosinus A divideret med B, altså den her divideret med den her, og så kan man sige sinus A divideret med den her divideret med lille a her, og så kan man sige 1, altså den her divideret med C. Og det er så det, hvis man skal finde så forhold mellem de ensliggende, altså sider, altså ja. Og man kan så sige, at hvis man skal have sinus her A, så kan man jo bare ved den lille trekant sige, at sinus A, det er lige mod den modstående katete. Det kan man bare sige. Og det kommer jeg nok nærmere på lidt senere. Og så kan man sige sinus A, men i det tilfælde her ved den store, der skal man altså sige lille a divideret med C, som man kender det. Det var så de her dias. Så vil jeg gå videre til GeoGebra. Og der vil jeg ligesom sige, at første centrale P-punktet her, det er retningslinjen, og cirklens centrum det er 0,0, og radius er 1, altså hypotenusen. Man kan så sige, at den modstående katete her, den kalder man bare sinus, på grund af, at hypotenusen er 1, og sinus til vinklen, det er jo bare den modstående, den her divideret med 1, så kan man lige så godt bare, ja, og det samme gælder cosinus. Man kan så sige, at y-aksen her, den er, det er sinus, den styrer simpelthen sinus, for hvis jeg tager den længere opad, så stiger sinus. Hvis jeg sætter den her hen, så falder cosinus. Det er lidt, de er modsætninger, kan man ligesom sige. Cosinus, når den ligger på y-linjen, der er sinus nået det højeste punkt, mens cosinus er nået det laveste punkt.
Og cosinus, det er så, som man kan regne ud, x-linjen. For her, der er sinus kommer på det mindste punkt, mens cosinus så kommer på det højeste punkt, som er 1. Så kan man også sige, at sinus, nu tager jeg lige udgangspunkt sinus for eksempel, den har 2 værdier. På grund af, hvis jeg tager den her, sinus 30 grader, læg mærke til, at det er 0,5, 30 grader. Så trækker jeg de 30 grader fra 180 her, og det bliver så 150, og sinus det var 0,5, og den er også 0,5 her. Så den har faktisk 2 værdier sinus, kan man se her i det tilfælde. Det er cosinus også. Og så kan man også sige, at det specielle her, det er ligesom at sinus, hvis vi nu tager lige udgangspunkt i sinus igen. Jeg trækker sinus, så stiger den, læg mærke til, den stiger. Der når den 1, det højeste. Så falder den. Og så begynder den at stige igen. Den stiger simpelthen igen. Og så falder den igen. Den gør altså det her, går op og ned 4 gange. Og der er altså også en graf for sinus og cosinus, hvor man ligesom kan se det.